når spillet først er i gang, så må vi gerne tage hegnet med i brug i forhold til, når vi spiller den ned på modsat ende. Hvis vi rammer ned i jorden, og den så rammer i hegnet, så på saven var den fejl, men i frit spil, der er bolden stadig inde. En sidste ting, vi skal huske på, det er, at vi må gerne bruge vores egen banehalvdel til at skyde bolden over med, for eksempel sådan her. Det, vi skal huske på til gengæld, det er, at vi må kun bruge glasset. Så snart jeg skyder ind i glasset, og den ryger over på modsat af banehalvdel, så er det inden for reglerne. Men hvis jeg skyder ud i hegnet, og den ryger over på modstanderens banehalvdel, så er det en fejl, og så har jeg tabt bolden.